Hallo, og i dag vil jeg lave en bevis om jeg klarer Game of Thrones Dash bane, der hedder Electroman Adventures. Så ja, jeg filmer det jo, for jeg filmer det derinde, og ja, det er lidt besværligt at forklare, så ja, jeg kan sætte dem i gang nu. Det kan godt være, at I kan høre musikken, det kan jeg ikke på nogle af banerne. Og jeg spiller ikke direkte, mens jeg taler. Så ja. Og ja. Jeg håber, I nyder det. Jeg har et bevis til dem, der ikke tror på, at jeg klarer hele spillet, så ja. Og jeg har nye mænd i alle videoer næsten, fordi jeg bedst kan lide de nye mænd, jeg får. Så ja. Jeg håber, I nyder det. Jeg håber også, I vil høre musikken. Det tror jeg ikke, I kan nemlig. Men ja. Jeg skal nok uploade nogle videoer.